får du dine nordjyske nyheder lørdag den 8. december. God aften. Det nordjyske erhvervsliv forsøger nu at protestere samlet mod den såkaldte kørselsafgift, som regeringen planlægger at indføre fra 2015. Den vil nemlig gøre det meget dyrere at fragte varer til og fra Nordjylland, så lyder det fra de nordjyske virksomheder. Det bliver virksomhederne i yderområderne, der bliver særligt hårdt ramt af kørselsafgiften på grund af beliggenheden og de lange afstande. Jeg synes, det er en skat på udkants Danmark, fordi det er jo rent faktisk sådan, at de fleste produktionsvirksomheder de ligger i udkants Danmark. Vognmandsfirmaet CJ Transport har 30 lastbiler i Vendsyssel. Når kørselsafgiften fra 2015 skal betales, bliver det 225.000 kr. Per bil. Så vil det afstedkomme her i vores forretning, at der skal sendes en ekstra regning til kunderne på ca. 7 millioner kroner. Hos lysfabrikken Martin viser beregningerne, at transportomkostningerne vil stige med ca. 10%. Da vi ligger næsten nordligst muligt i Nordjylland, så betyder det selvfølgelig, at vi er en af dem, det her det kommer til at gå værst ud over. Det er helt ude af proportioner mod det, vi har betalt tidligere, hvor vi i dag har betalt ca. 15.000 kroner i vejafgift for en lastbil. Både fabriksdirektøren og vognmanden appellerer derfor nu til de nordjyske politikere om at trække i nødbremsen. Jeg håber, de for landsdelens skyld vil stå sammen om at henvende sig til Christiansborg og forklare dem, at det her er en rigtig dårlig idé for Vendsyssel. Borgmesteren i Frederikshavn, Lars Møller, siger, at han snarest vil tage problemet op med sine borgmesterkolleger i både Nord- og Vestjylland.